Det vi gerne vil markere, det er, så har vi lige taget rensdyr med her i dag. Og rensdyrene kommer fra nogle områder og tunder, som simpelthen er ved at tyde op med meget katastrofale følger. Og risikerer, at der kommer til at blive en masse klimagasser, når tunderen tør. Så det bliver umuligt for mange af de dyr, der lever der og lever der, kan simpelthen give Har jeg ikke klappet? Det er jo rigtig godt, at der er klimaforhandlinger. Det er godt, at der bliver arbejdet med det her problem. Men vi hører også hele tiden de andre udmeldinger om, at det skal ikke være os, og så vil Polen ikke stoppe vores kulkraft. Og så synes jeg også, at Rasmussen alligevel ikke, man skal gøre så meget kulkraft, fordi det er jo lidt smart og så videre. Så det går alt for langsomt, og det er det, der er hele pointen med det her, det er, at det her skal faktisk ske nu. Så alle de videnskabsmænd, der siger, at det er ved at være for sent, og det går alt for stærkt med den globale opvarmning. Så det er nu, det skal ske. Og det er det, vi godt vil være med til at hæve stemningen på topmødet, så de bliver gode til at få lavet nogle aftaler snart, i stedet for at sidde og passe alle sammen og vente på, de andre gør. Bjælleklang over vej og sti. Sneen falder aldrig mere, for vinteren er forbi. Regn, klasker, slutter evig efterår. Sådan vil det være til evig tid, det kongelige Lilleborg. Ja. Hvem har taget